Så uret de ringer. Min mave knurrer. Der er dejligt vejr derude. Det er nok ikke sult, jeg lader, jeg lider af. Klokken 3:30. Jeg ligger og ser Star Trek. Det der. Så. Det er jo sådan set færdigt, det der. Ravioli skal jo bare lunes. Lige godt lidt rundt. Det bobler skal bare bobles op. Det skal da ikke være sådan, det koger helt vildt. Så det er jo nærmest spiseligt. Så det skal altså ikke have så meget varme. Så hold stået på 4, og sådan kan teste tid. Så stået. Så med min YouTube-penge kom i går eller forgårs. Nej, det må være i går tirsdag. Det kom i går tirsdag. Og der var 2.000 tilbage til min opsparing. 1.000 kroner taget 1.000. Så der er stadig bare langt fra penge nok til et måned for regninger. Jeg skal jo have mindst 12.000 og sådan. Så min gamle mor skal have 4.000 næste år. Godt med fristende på at lige holde den. Min mor gør det, ved jeg ikke, hvad jeg tror, jeg kan gøre. Nu har jeg holdt den. Så må jeg få det overstået op og give den væk. Nej, tænk på at holde den til 25, til at få min næste YouTube-penge til september. Kunne holde den til at se på, de har det der rygproblem. Jeg ved ikke, hvordan det går, om det går dårligere eller bedre med min ryg. Så, og det har ikke noget at gøre med min mor. Jo, det har noget at gøre med, hvis jeg får sort i ryggen her, jeg dog nok kan gå rundt i min lejlighed. Så bliver jeg nødt til at skal til at ringe efter mad. Så. Så man kan få sort i ryggen, man ikke kan rejse op og gå ud på sit badeværelse. Så er man nødt til at komme ud og gå de næste mange dage. Så må gå et andet sted hen, ned mod Hursøen, og træt af at gå den vej, så må jeg gå et andet sted hen, jo. Og ned mod Lyngby eller sådan noget. Det er lige meget, hvor jeg går hen, jo. Bare gå. Gå ned mod Lyngby. Så jeg kommer ned til Lyngby en dag. Jeg kan bedre gå og optage video ude ved Kongevejen. Fordi der ligger ikke hus ud mod vejen. Sådan. Ikke på samme måde med indkørsler med carport og sådan.
skal ikke være sådan nogle store pølser. Det skal bare være almindelige billige små grillpølser. Men jeg skal så bare spise det her, så vil jeg tilbage i min seng. Se Star Trek.